Ja, jeg har en lille rødbom, jeg skal lave. Så der kommer bare ikke nogen test, men jeg tager det her, putter ned i sølvpapiret. Sådan. Ser det sådan her ud? Ja, sådan her. Så folder jeg den. Sådan her. Sådan. Så har jeg den her. Der ligger alt sammen. Så drejer den. Sådan. Og så en lade, og så skal I bare tage en lighter. Tænd den. Se, Jessica.